hvad skal vi sige, og melde afbud. Hvad gjorde han så? Så tog han et tog med lynets hast til Kolding og bil. Så nød de anden halvleg heroppe. Er det ikke en klar salve værd? Kære Pris, kære Annelise, kære Alt, jeg vil gerne udnævne jer som æresmedlemmer af vores klub. Tillykke med det. Pigerne kommer Skål. Skål. Nå, lige der. Og nej, så vil vi gerne se deres bedre halvdel på os. Fordi I har jo så måttet lave slæve på en anden måde hjemme, når de har rent til det her. Så hjertet blomster til. Ja, han er en gammel betjent der, han er gesvendt. Dog var bag til alle bestyr. Ja, det ved jeg jo. Jeg tror, I skal stå lidt sammen, for der står en fotograf der, som skal have lidt til vores... Skål. Skål, Jørgen. De er lidt gode. Værsgo, Kammer. Skal vi give dem lige fald? Æresmedlem beviset hører naturligvis, at der er gratis kontingent, så de skal ikke til. Så nu kan I... Nu ligesom... Ja, det er prøv at få det ud. Det er jo også en måde at blive medlemmer til sig på. Tusind tak, I må gerne sætte det ned.